Vi er slægpigerne. Og vi har lige lavet en video, men vi skal udstøvnere min kusine og vores grandkusine. Det er hendes grandkusine, men en af min kusine og en af min grandkusine. De hedder Alma og Ejla, og nu skal vi sådan prøve at udstøve det her. Alma er 7 år, Ejla er 6. Nej, 5. Og hvis I ved, hvem der taler bag kameraet, så er det mig. Der er også en del af slægpigerne. Okay, så nu lige, at vi skal prøve at tage det lidt stille og roligt. Og vi skal jo udspille det, og sådan, og det er vildt spændende. Vi er lige her. Jeg håber ikke, at I kan se nogle af nummerpladerne, fordi det er lidt dummy. Og jeg vil ikke have, at der er nogle andre mennesker der. Ja, vi tager den lige på pause. Guys, vi har lige set dem. Absolut, vi har lige set dem. Okay, jeg kan vente mig lige. Men du skal lige sløre de her rosetter. Nej, det er okay, jeg kan se nummerpladerne. Ej, kan vi ikke starte forfra? Nej, vi starter lige forfra med den her video.